Oh, hi Freundes! Welcome to another video. Det er bare mig, bare med brille på, fordi jeg skal have brille på. Mine øjne er ikke så gode. Men det er det, jeg har fået. Jeg glæder til at bamse i Randers med at trænge. I skal ikke til at skrive kommentarerne. Ej, det er en ny højtaler. Du skal stoppe med at få nye højtaler. Men jeg får nye højtaler hver næsten hver uge. Er det grejen, Natasha? Oi. Nå. I kunne ikke se hende her. Kan du lige vink? De synes, jeg får højtaler for mange gange. Så nu har jeg fået den her. Den er god med dig, far. Den knap er lige her. The device already ready to connect. The device pair is successful. Jeg har fundet noget musik. Og hvis I trykker sending her knap i. I dag vil jeg vise jer en ny fed funktion på min Mate 20 Pro, og det er måden jeg navigerer rundt på telefonen. Som standard har jeg jo tre knapper nede i bunden af skærmen, men dem kan jeg nu fjerne og aktivere vores gestusfunktion. For at aktivere den nye gestusfunktion, så går man ind i indstillinger, vælger system, systemnavigation og aktiverer gestus. Så forsvinder knapperne nede i bunden. Hjemknappen fungerer nu ved at trække op ned på bunden. Tilbageknapperne sidder enten ude i højre eller venstre. Er det ikke undet, han testede det på? Og man kan også trække op og holde inde for at se, hvad for nogle apps, der ligger og kører i baggrunden. Hvis du har nogle spørgsmål til os hos Huawei, så skriv herunder i kommentarerne. Eller kom med forslag til, hvad du kan se den næste video. Alle jer, der kender dem her, hvis I ikke ved, hvad man skruer max op, der er den her knap, Robin Tam, Robin, den der trykker bare på den her en gang, skifter den videre. Alle sammen. Man skal holde den her inde, sådan her. Plus. Sådan, Max. Ja.
Come on, turn it up, hear a knock on the door in the night.